fik et ret smart tip af min mor, da jeg startede med at hækle. For at undgå, at garnnøglet hopper og danser, når du hækler, er at tage den tråd, der er inde i nøglet, i stedet for den, der er herude. Når du tager den herude, så vil den sno sig og vikle sig, når du hiver i garnet. Så du masserer ligesom garnnøglet op og tager en lille stump herinde i, hvor du så finder enden, der er her. Når du så trækker i garnet, så vil nøglet ligge stille, og du kan bare trække, uden at det danser rundt.